Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal, velkommen til. Jeg tror, det er på tide, vi får hånd på hjertensnak igen. Jeg har lavet to af dem før, og jeg tror, det er på tide, vi laver en tredje. Der er sket nogle ting i mit liv, som jeg ikke er sikker på, at alle har hørt eller forstået, eller har fået at vide. Og nogle ting snakker jeg om over på min stream, og nogle ting får I ikke rigtig med i de her videoer her, som jeg laver. Så det her, det er en form for opdatering. Og en form for hånd på hjertet snak, hvor I får videre nogle ting omkring, hvad der sker. Så vi ruller lige en intro, og så straks tilbage. Jeg vil starte med at så sige, i maj, der døde min datters mor. Og det i sig selv væltede op og ned på hele min verden, hele min hverdag. Ikke på nuværende tidspunkt, men jeg arbejder imod det. Fordi datterens mor, hun dør, og så står vi og skal begrave hende og sige farvel og tage afsked til hende og alt sådan noget. Det gør jeg så et eller andet sted, at jeg spørger min datter, kunne du tænke dig at komme ned og bo nede hos mig? Nej, det ville hun ikke. Og det forstår jeg også udmærket godt. Der er lige et tæppe, der er rykket væk under hende. Hendes mor er lige gået bort. Altså. Og så det næste, det er så, at hun har alle sine venner deroppe. Hun har sin skolegang deroppe. Hun har sin hverdag deroppe. Så rive tæppe mere væk under hende giver bare ikke mening for mig at gøre det. Så jeg har besluttet mig for at tage og sælge huset. Og simpelthen flytte til Aalborg. Eller flytte til Aalborg området. Og det bliver så en lejlighed. Jeg har sat huset til salg. Der har ikke været nogen slag på det endnu. Der har ikke været nogen udbud. Vi er midt i sommerferien lige i øjeblikket, så det er jo nok derfor, at folk er på ferie. Folk tænker alt muligt andet end lige huskøb. Så yes. Derudover, så har jeg... Altså, jeg går jo og spekulerer i de her... Jeg har begyndt en stream, for eksempel, og jeg ved ikke, om det er alle, der ser mine streams, som ser mine videoer, om de har... Det tænker jeg ikke, de har den samme målgruppe. Det tror jeg simpelthen ikke, de har. Jeg har meget fokus på min hund lige i øjeblikket i forhold til at lave videoer. Jeg har fokus på... Nej, sikkert en ævleferie. Hvad har jeg fokus på? Det ved jeg faktisk ikke engang. Jeg farer lidt rundt i tingene, og faktisk så laver jeg ikke rigtig... Jeg laver flere streams, og jeg vil løbe tør for videoer, og jeg går og tænker på, hvad videomateriale jeg kan give jer. Og det er lidt svært faktisk for mig at blive ved med at komme på idéer uden at bruge penge. Jeg har stort set brugt penge hele tiden, hver gang jeg skulle lave en video til jer. Stort set. Altså... Og det er ikke så meget til jer, det ved jeg godt, men det er det også lidt alligevel, fordi jeg har sat mig selv for, at der skulle uploades hver onsdag. Og det er måske en dum ting at gøre, men det er for at holde mig selv i gang og holde mig selv i spil, for at holde mig i ilden, fordi ellers så ender jeg med at sidde på sofaen og lave ikke en dyt. Og det har jeg gjort en del gange faktisk, fordi at jeg har haft videoer til at ligge på forhånd. Simpelthen lavet en stak. Og så i stedet for at lave noget andet, så sætter jeg mig over, så ser jeg film, så ser jeg tv, så slapper jeg af og kobler fra. Og så rører jeg måske ikke mit kamera i en måned, halvanden. Og så var det, jeg tænkte til mig selv, i den tid kunne jeg sådan set godt begynde at streame. Og så er jeg begyndt at streame. Og derfor har jeg så fortalt en masse ting over på streamen. Det er jo ren logik, når folk spørger, hvordan det går. Jamen, så får folk det at vide, og så siger jeg, det går sådan og sådan, min datters mor er død, og hun og sådan og sådan, og så flytter jeg til Aalborg og sælger huset. Nå, men skal du bruge en hånd med at flytte? Jamen, det kunne jeg da godt bruge, det skal ikke være usagt. Men nu skal jeg lige have solgt huset først, og så skal jeg finde et sted at bo efterfølgende. For det har jeg ikke fundet endnu. Så der står lidt på bar bund. Hvordan har jeg det egentlig? Jeg er ked af det på min datters vegne. Og lige nu, det holder jeg sommerferie. Jeg har ikke... Det skal jeg lige huske at fortælle jer. Jeg holder sommerferie. Og har ikke fået fortalt det på streamen eller i videoer, at jeg holder sommerferie. Men det gør jeg altså. Så når I ser den her, så er vi på den anden side af august.
Jeg har højst sandsynligt været til Holst Grillfest. Så der kommer også noget derfra. Ja. Jeg overvejer lidt, når jeg flytter til Aalborg, om jeg så skal skrue tingene over på. Om jeg skal skrue tingene over på en... et fokus omkring mig og min datter. Hvordan har vi får hverdagen til at fungere? Fordi det ved jeg ikke, om det har nogen interesse, men hun vil have en stor indflydelse på min hverdag, når jeg flytter til Aalborg. Hun vil have en stor indflydelse på min på stream, på vlogs, på... Hun vil være en del af det hele. Og hun sagde til mig sågar, mens vi sad og snakket, hvor jeg fortæller hende, at det bliver svært for mig at streame, det bliver svært for mig at vlogge og sådan noget, uden at du bliver involveret fuldstændig. Nej, du skal heller ikke holde op med at vlogge, du skal fortsætte med at vlogge. Nå, okay. Skal du fortsætte med at lave videoer? Nå. Så det har jeg sådan set ikke regnet med, om det er det, hun vil sige, fordi hun ser dem overhovedet ikke. Så derfor synes jeg, det er sådan lidt, det er lidt sjovt, hun lige vælger at gøre det. Ja. Så hun vil have en stor indflydelse på videoerne og indholdet i dem, tænker jeg. Om det bliver noget... om det fremadrettet bliver far-datter-video, konflikter, op- og nedture, medgang-modgang, reality-tv-agtigt et eller andet. Det har jeg ikke den fjerneste idé om. Og om jeg kan blive ved med at uploade hver onsdag, det ved jeg heller ikke. Jeg havde ikke forudset det her. Jeg havde regnet med, at min datters mor skulle overleve min datters konfirmation. Det havde jeg håbet på. Så jeg var to om at ikke at føre hende op af kirkegulvet, fordi hun skal jo giftes. Men hun skal jo... ja. Det har hun også selv fået valgt om. Om hun vil konfirmeres, eller konfiskeres, eller nonfirmeres. Konfiskeres, hvad er det? Det er mig og min families udsagn omkring konfirmation. Det er bare min far. Han har været på den igen med at lege lidt med ord. Så, yep. Tæppet bag mig er blevet pillet ned. Der har været en ejendomsmaler at kigge på huset. Der har været en fotograf at tage billeder af huset. Så huset er altid til salg. Og det er noget betuttende, fordi det her det er lidt mit drømmehus. Det er mit drømmehjem. Men igen, så har jeg mødt i forhold til dobbelt kloakering, fjernvarme, fjerning af gasfyr, har jeg mødt meget, meget modstand fra banken af. Fordi renterne de var høje på det tidspunkt, da jeg spurgte den. Jeg ved ikke, om renterne stadigvæk er høje, men jeg gider slet ikke fokusere på det. Nu vil jeg bare have solgt huset. Så må vi håbe, at jeg kan få det solgt til den pris, jeg gerne vil have det solgt til. Min far sagde 1,1, men den ligger på 995. Og jeg er bange for, at det er for højt. For i forhold til, hvor hurtigt jeg gerne vil af med det. Fordi jeg vil gerne op til min datter og være en del af hendes hverdag. Så derfor så er det der lidt frustrerende. Jeg glæder mig til, at jeg skal over til Holst. Jeg tænkte, det var noget, jeg havde brug for. At komme væk fra det her, komme væk fra dagligt trummerum. Det er den eneste ting, jeg faktisk har lige i øjeblikket at se frem til. Jeg sagde fra i Supernova, fordi der var simpelthen for mange ting. Der var simpelthen for mange ting. Ikke negative ting, men der var for mange ting om ørerne på mig. Jeg havde valgt at tage en for stor mundfuld. Og så havde jeg valgt at ikke uddelegere opgaverne, og ikke valgt at sende ting videre. Jeg havde samlet nogle folk via min stream, som gerne vil hjælpe mig med at løfte opgaven. Men det, jeg havde brug for, var nok mere fysisk tilstedeværelse, end folk, der bare kunne komme med nogle idéer, nogle indskud og så videre. Fordi idéerne var gode nok. Det var slet ikke det. Jeg sidder bare tilbage og tænker, hvordan skal jeg lige filme en mand, der går... Altså, jeg sidder og tænker, at det var rart, hvis man var to. Jeg sidder og tænker, det var godt, hvis man var en kameramand og en skuespiller. Og det er sådan, jeg har tænkt mange gange.
Jeg er på vej, muligvis på vej ind i et projekt med Lasse Frisk. Han har tilmeldt sig en konkurrence. Og den konkurrence vil jeg gerne hjælpe ham med at lægge en ekstra kugle i lægge et ekstra æg i kurven til udtrækning med hans navn på. Jeg tror, det er sådan den nemmeste måde at sige det på. Yep. Det er en lille reklamefilm, som jeg selv har gået og tænkt på, og I skal nok få den at se, hvis det bliver til noget. Og når den bliver færdig, så kommer den til at florere over på min kanal. Som en lille joke, en lille sjov, spøj ting noget. Så jeg håber lidt, det bliver til noget. Jeg håber lidt, den kommer igennem, fordi jeg synes, den kunne være sjov. Jeg har rekvisitter og nogle ting at sige til det. Og så også lidt for at vise, hvad ens kunde gør, en kan ting noget. Det tror jeg et eller andet sted også er rart at kan vise. Og grunden til, at jeg går ind med Lasse Frisk, det er, fordi han har noget videoerfaring. Han har gået på skole, studieagtigt, et eller andet omkring video. Så jeg kan godt tænke mig at se, om han tænker lidt anderledes, end jeg gør. Om han ser nogle andre vinkler, end hvad jeg går og tænker på. Om han... Ja. Og derfor så har jeg indtil videre gået med mine egne tanker, gået med mine egne idéer, tænkt på, hvordan og hvorledes tingene skal se ud. Så... Men jeg håber, det bliver til noget. Jeg håber, det bliver til noget. Jepper. Jeg overvejer lidt at snakke om kærlighedslivet, fordi det fylder mig et lige øjeblik. Men det gør så ondt at snakke om det, så jeg har ikke rigtig lyst til at løfte sløret for det. Så det kan godt være, at jeg slet ikke skal snakke om det. Det kan godt være, at jeg slet ikke skal udtale mig om det lige forløbet, fordi... Jeg har mega svært ved det. Og det gør mega ondt. Ja. Så det tror jeg lige, vi lader være med. Men jeg er ikke rigtig... Jeg tror, jeg har haft sådan her 3 gange i mit liv. Ja. Så det dropper vi lige. Men ellers så ved jeg ikke rigtigt, altså hvad er der ellers at fortælle anden? Min datters mor død, og min datter og mig skal flytte sammen. Jeg er ved at sælge hus. Og så skal jeg op og være aalborgenser igen. Eller... Ja, jeg har boet i Aalborg Øst på et tidspunkt. Sammen med min datters mor. Og så flyttede jeg til Skalborg, så jeg også boede i Aalborg Vest. SV, tror jeg det var. Og så må I se, hvor delen vi havner op henne. Yep. Og jeg har ingen idé om noget som helst lige forløbet, eller hvordan det kommer til at se ud, eller hvordan det hele kommer til at forløbe. Så jeg er lidt spændt på fremtiden, for at være helt ærlig. Jeg ved ikke, om det her er en god, eller lang, eller informativ, eller en... En mærkelig opdatering, eller en mærkelig hånd på hjertesnak. Men det er faktisk mega svært at blive ved med at finde på videoer til jer. Og jeg har lidt... Det er det værste af det hele. Jeg har tænkt på at lægge vlogging på hylden. Og jeg har snakket om at bare... Og vlog, når det er, at der sker noget, det har jeg også tænkt på, at det var det, jeg ville. Så jeg er lidt i krise med mig selv, fordi jeg vil gerne, men jeg vil ikke. Og jeg vil så gerne, for eksempel filme en tur til Tyskland. Film inde i butikken. Sidste gang, jeg var i Tyskland, der stod jeg med et GoPro-kamera fuldstændig skrællet. Og havde taget en seddel og lagt den op, og så var der en, der kiggede over på mig. Så flyttede jeg lige hånd, og så gemte jeg det lige lidt bedre, og så lagde jeg det henover, og så fik jeg ikke film det, jeg gerne ville. Kom også til at tænke på, at der var nogle informationer der måske ikke var super smarte. Og dengang, da jeg kom ind efter sodavand, så fik jeg øje på, at der var simpelthen bare folk over det hele derinde.
Altså, det var bare kødrende hele vejen rundt, og folk de skubbede og mase lidt til hinanden. Så det der med at sætte kameraet op og tage sig god tid til at tage en ramme af gangen og sætte over, kommer ikke lige til at ske. Nej. Så derfor så blev det heller ikke til noget. Og det her, det er forresten tredje hånd på hjertesnak, tror jeg nok. Jeg havde en over i sommerhuset ved min farmor, ved de gamle sommerhus, havde jeg en hånd på hjertesnak. Og så havde jeg en inde i kreativ, det gamle kreativ. Og så tænker jeg, det på tid, vi tager ind igen. Det er sådan bare for at opdatere de mennesker, der ikke rigtig følger med over på streamen. Og det er okay, at de ikke gør det. Der er ikke nogen, der tvinger jer til det, men man er bare lidt så modig over, at hvordan er det her YouTube-halløj her, det kan svinge, som bare pokker. Det er helt vanvittigt. Jeg havde fast sted mellem 4 og 11 følgere, der så mine streams næsten fra start til slut. Nu har jeg nærmest ingen de sidste to gange, jeg har været på. Fire gange, jeg har været på. Der har der ikke været nogen til at følge med. Så er nogen, der kommer og går under igennem streamen. Det er også okay. Jeg har 304, 45, 46, 43, 42 følger. Den svinger lige i det område lige i øjeblikket. Hvilket undrer mig totalt meget. at den ikke går opad, den går ikke nedad. Den svinger bare helt vildt. Og jeg har ikke lyst til at lave videoer ligesom alle andre. Jeg har ikke lyst til at lave noget, som andre laver. Jeg har lyst til at lave mit eget. Jeg har lyst til at lave det, jeg føler for. Så min største kamp er det at filme offentligt. Hvordan jeg får den bekæmpet, har jeg ikke den fjerneste idé om. Jeg prøvede at spørge, hvad han hedder, Rockvi, hvordan man lige bærer sig ad med det. Og Rockvi, han siger, jamen der er kun en måde at gøre det på, det er at gøre det, bare gør det. Og gør det stille og roligt. Tag de små skridt, tag de små bidder. Og forøge mængden af, jamen, altså, jeg kan ikke bestemme, hvor mange mennesker, der skal være lige på det område der, hvor jeg filmer nu og her. Men det er bare, det er så svært. Det er helt vildt svært. Så jeg har spurgt ham, om han ikke kunne hyptonisere mig. Og så få det fjernet. Det sagde han, det kunne han godt, men det andet, det var lige så godt. Det synes jeg så ikke. Hvis det andet, det gør sådan der, så synes jeg ikke, at det er lige så godt. Men det ved jeg ikke, det fortalte han ikke lige yderligere om, og han havde vist travlt den dag, og han laver ikke andet stand-up lige i øjeblikket, så det har han jo fuld fokus på. Yep. Jamen, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal fortælle, udover at mit liv har taget en drejning. Jeg skal også op og finde et nyt arbejde. Og der overvejede jeg lidt, om jeg skulle søge ind hos Aalborg Busser. Store busser, altså. I stedet for at bybusserne, ikke? Og da jeg foreslår min datter det, så siger hun, nej far, det skal du dele nem ikke. Og siger, hvorfor skal jeg ikke det? Fordi så kommer du hjem på nogle dumme tidspunkter, så kan du komme hjem 2-3 om natten, eller sådan et eller andet. Jo, men jeg vil godt tænke mig at køre store bus. Jeg vil godt tænke mig ikke at have det arbejde. Det er ikke fordi, jeg har noget mod mit arbejde. Jeg elsker mit arbejde. Der er bare nogle aspekterne i det, med et arbejde, som jeg ikke elsker. Nye børn for eksempel, nye mennesker i bussen, nye børn, du skal lære dem at kende, du skal finde ud af, hvad er deres behov og sådan noget. Det er jo børn med særlige behov, jeg kører med, så det er sådan lidt, og det kan godt trick mig engang, når de bare sidder der mega hysteriske og vil teste mig og vil undersøge, hvor mine grænser de er. Og så er der nogen, der har alvorlige curlingforældre. Så man får jo på puklen, så snart man, og det har jeg bare ikke oplevet før. Jeg har haft en bus med ro og alt muligt, haft styr på mine børn fra starten af. Og så er der været en udskiftning, og så er der nogen, der er kommet med deres curlingmøder, forældre, børn, et eller andet. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad det gik ud på, men det har så også taget en drejning. Så det er også noget mærkeligt noget. Øhm.
Så et eller andet sted, så skal jeg til Aalborg. Jeg kunne godt tænke mig at køre Aalborg bus, eller bybus i Aalborg. Det kunne jeg godt tænke mig, fordi jeg skal nøjes med at sige dag og farvel, og det kan børnene heller ikke engang finde ud af. Der er ikke noget pli eller pligt i de børn. Pli i de børn. Altså, jeg skal nærmest tvinge dem til at sige hej, eller farvel, eller goddag, eller godmorgen. Det er lige før, jeg skal vride armen om på dem for det. I gåsøjne. Det gør jeg selvfølgelig ikke, for det må vi ikke. Jeg er grøn børnene. Og så ikke helt alligevel, fordi dalen nemlig ikke begynder at lappe af. Det er ikke i. Smær. Ah, det gør vi heller ikke. Der er så mange ting, vi ikke gør, men vi vil gerne. Ja. Er jeg faldet for meget ned der? Vi må lige rette os lidt op her. Ja. Så bybus skal søge nyt arbejde. Flyt. Så hvis ved at ja. Så der kommer nok en video, hvor det begynder at dreje sig om, at jeg sælger hus og flytter. Jeg lavede ikke noget om, hvordan jeg tog kontakt til ejendomsmaleren eller noget som helst, og hvad der sker under ejendomsmalerens samvær eller noget som helst. Men det kunne man godt have gjort, sådan så I ligesom til dem, der ikke vidste, så kunne man gå ind og fokusere på ejendomsmaler, halløje noget eller andet. Det ved jeg ikke. Men nej. Det er en meget lang hånd på hjertesnak, den her. Det må jeg nok have lov at sige. Jeg tror lige, jeg skal ind og klippe lidt ind. Ja. Jeg tror, jeg vil lukke den her. Jeg tror, jeg vil. Og så sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Fordi jeg kører bare i rundkreds lige i øjeblikket. Jeg kører rundt om de samme ting. Og det er sådan set det, der sker. Jeg skulle nok have skrevet det ned på papir, inden jeg satte mig ned to hånd til hjertesnak. Men det har jeg ikke gjort før. Det kommer jeg nok ikke til at gøre. For det vil jeg ikke. Jeg vil ikke sidde og holde mig til et stykke papir. Fordi så føler jeg ikke, at jeg får sagt det, jeg gerne vil sige. Så holder jeg mig meget firkantet til et stykke papir. Den kunne sikkert være kortere. Det kunne sikkert godt have været. Men igen, herr Pedersen, han går og snakker om, du skal lade være med at klippe så meget i din video. Og hvem er herr Pedersen? Det er en, der kommer ind på min stream. Han klipper ikke særlig meget i sine videoer. Og det kunne man jo godt lade være med. Man kunne godt gøre det. Det ved jeg ikke. Nu prøver jeg lige at lave sådan et head-to-talk-show her. Sat en fin baggrund op og alt sådan noget her, men det er slet ikke det, der er, som jeg faktisk ved. Så kan det faktisk... Når videoen kører, der kan jo ikke køre, så kører kæften også. Kan du så tale ordentligt? Ja, undskyld sprog. Ja, det skal vi nok også til at have styr på. Sprogbruget vil nok blive lidt anderledes, når min datter hun træder til. Hun bander edder og svogler en del. Men stadigvæk så er hun faktisk rigtig, rigtig god til at moderere sit sprog. Når jeg kigger på hende. Lige siger, der talte vi lige pænt. Ja. Mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende.